Er der nogen i jeres familie, der bare ikke kan få adrenalin nok? Så tag dem med til Norge. Udover fantastiske fjelde er her en farlig masse terrænparker. Her er big jumps, boxes, rails, pipes, alt det der. Masser af det. Ja, kjempegøy. Jeg synes det er kjempebra. Og når mørket bryder frem, så er de gamle gået hjem. Nogen vælger at sidde hjemme i sofaen og se Paradise Hotel. Men det her, det er langt sjovere. Der skete ikke noget, vel? Norway, powered by nature.